det periodiske system. I det periodiske system findes der noget, som hedder elektronummer. Og det er det tal, som vi har her. Så hvis vi tager et eksempel med kalium, så har den 19 protoner i dens kerne. Samtidig så findes der noget, der hedder, eller som er hoved- og undergrupper. Og hovedgrupperne det er 1-2 og 13-18. Og undergrupperne det er fra 3-12. Samtidig har vi søjlerne og rækkerne, hvor søjlerne det fortæller noget om, hvor mange elektroner stoffet har i sin yderste skal, og perioderne det fortæller noget om, hvor mange skaller stoffet det har. Så for eksempel så har vi her i 4, så har hele række, perioderækken har 4 skaller. Samtidig så har vi trappen går her, hvor på venstre side af trappen har vi alle dem, som er ikke eller er metaller, og alle dem på højre side af trappen, det er ikke metaller, og alle de gule, det er halvmetaller. I hovedgruppe 8, som også bliver kaldt ædelgasserne, de har 8 elektroner i yderste skal, og dermed perfekte. Resten af hovedgrupperne, de vil gerne ligne hovedgruppe 8, og på den måde så kan man sige, at for eksempel hvis vi tager oxygen, de har 6 elektroner i yderste skal, og de vil gerne have 8. De har brug for 2 ekstra skaller, og så kan de gå over og samarbejde med en af dem, som ligger i gruppe 2, fordi de har to elektroner i yderste skal, og de vil gerne smide 2 elektroner til det perfekte. Og de derved danner det perfekte stof, og accepterer, at oxidation er færdig. Vi har valgt atomet klor, som hedder og klor har atomet 17, og det vil sige, at der er 17 protoner og neutroner, som jeg har prøvet at tegne ind i kernen. Derudover så er der 2 elektroner i inderste skal, 8 i den midterste skal og 7 i den yderste. Og derude kan vi se, at det ligger i periodegruppen 3. Og klor vil gerne have en ekstra elektron. I og med, at de også har plus, så vil de gerne smide. De vil gerne have et ekstra. Og ved at for eksempel gå sammen med natrium, som hedder N minus, så får de derved opfyldt oktatreglen, derved bliver et ædelgas. Og det helt specielle ved klor, det er, at det ligger i den. I den hovedgruppe, der er, hvor i gruppe 7, som er halogener, som er saltdannede. Og når de natrium og klor, de har den samme tid, hedder stoffet natrium. Den kemiske forbindelse er natriumklorid. Og også i dansk sprog betegnes som køkkensalt.